Goddag og velkommen til en ny update-video. Der er sket en masse, så lad os bare komme i gang. Og ja, det er det fantastiske take 2, fordi take 1 er altid elendigt. Som det helt store, så har jeg jo fået en ny PC, men det har ikke været uden problemer. Fordi at der hvor jeg modtog PC'en, så var grafikkortet simpelthen defekt, og jeg skulle så sende det tilbage, og de sendte mig et nyt grafikkort, og nu har jeg så endelig fået sat det i. Plus jeg skulle også sætte en ny harddisk i med 2 TB kun til at optage film på, men nu burde alting virke, så jeg glæder mig rigtig meget til at begynde med Alan Wake og begynde med mit Amnesia walkthrough igen. Og selvfølgelig før vi går videre vil jeg takke min gode ven Phil for alt hans hjælp med min computer og alle jer andre som har været med til at hjælpe. Noget nyt jeg kan annoncere det er at jeg skal til at lave spilanmeldelser igen. Det første det bliver Max Payne 3 den 1. juni. Ja, konsoludgaverne kommer før PC-versionen, det er ærgerligt. Men det er ikke noget, jeg kan gøre noget ved, desværre. Jeg har denne gang tænkt mig at lave et fuld walkthrough og bagefter arbejde med min anmeldelse, så begge ting kommer på min channel. Til dem, der kan lide mine walkthroughs, kan I se det. Til dem, der kun kan lide min anmeldelse, så kan I vente på anmeldelsen, så kommer efter mit walkthrough. Jeg tænkte, at jeg ikke ville cut det ene eller det andet, så jeg gør simpelthen begge ting. Håber, I ikke har noget imod det. Og en lille sidenote til dem af jer, der måske ikke ved det, så er det altså en lidt anderledes ting med Max Payne 3, fordi at jeg personligt skulle spørge Rockstar, om jeg gerne måtte optage et walkthrough og lave en anmeldelse bagefter, fordi at Rockstar har de her specielle regler omkring deres spil, og jeg har set mange YouTubere, som fik deres account lukket, eller blev bare banned, fordi at de lavede ting, som Rockstar ikke ville have. Rockstar har nogle helt specielle regler omkring deres nye spil. Jeg vil ikke sige, at jeg forstår det, men jeg respekterer deres holdning, og derfor måtte jeg lige gå igennem lidt mere for at få lov til at lave et walkthrough og en anmeldelse, når tiden nu kommer. Så mange tak til jer, Rockstar. Ellers kan jeg selvfølgelig sige, at det er dejligt at have et videokamera, og facecam-videoerne med Dead Space og hvad der nu ellers kommer, fortsætter selvfølgelig. En anden ting, som jeg også glæder mig til, det er, at jeg skal holde et Diablo 3 maraton med min ven Jonas, som I nok kender fra Resistance 3-videoerne. Ja, den serie får vi nok ikke fået lavet færdig, men hey, det var rigtig sjovt at optage sammen med. Det, der kommer til at ske, det er, at jeg skal ud i GameStop den 14. maj og simpelthen stå uden for GameStop og vente til klokken den slår 12, så jeg kan være en af de første, der modtager spillet. Jeg ved ikke helt, om jeg kan optage nogle vlogs der, men jeg lige det mindste prøve. Og derefter har Jonas og jeg så tænkt os at spille rigtig meget Diablo 3 sammen. Det bliver simpelthen som et LAN, som bliver holdt her hos mig. Så det bliver nok et lidt anderledes walkthrough lige i starten, men håber det går, fordi jeg glæder mig rigtig meget til at holde Diablo 3 maraton. Og en lille ekstra ting, jeg gerne vil skyde ind, det er, at jeg elsker, når folk kommenterer på mine videoer og siger, hvad jeg gør godt og hvad jeg kan gøre endnu bedre, fordi at det er en super måde for mig at få feedback på, og det ser jeg gerne frem til hver eneste gang det sker. Så den her tendens med at dislike alle mine videoer og ikke skrive en eneste kommentar om hvad jeg gør forkert eller hvad jeg kan gøre bedre, det er rigtig ærgerligt. Jeg ser helst at hvis I ikke kan lide mine videoer, eller der var en speciel del af et walkthrough I ikke brød om, så endelig skriv hvad det var, så jeg kan blive endnu bedre. Men ellers er der ikke så meget andet end at sige, end jeg ser frem til at bringe jer endnu flere videoer i fremtiden af 2012. Det ser rigtig godt ud. Jeg har planlagt mange store ting. Så stay tuned, og tak fordi I så med.